Yes. Jeg er inde ad døren for under 10 minutter siden. Jeg var lige 4 gange. Købt 4 sådan nogle små transportvogne. Eller møbelhund. Det er simpelthen til at sætte kasser på. Så kan man trække dem rundt. Så det vil være godt, hvis jeg rykker sådan en lille etværelseslejlighed. Men der var kun 4 af de store der, men så er der også 2 mindre. Men jeg synes ikke, jeg skal købe mere, fordi jeg har brugt 1000 kroner eller sådan noget. Så synes vi stop nu. Jeg skal ikke gå og spise alt det der chips, men jeg har så købt 5 poser chips åbenbart. Sådan en her er der 548 kalorier på 100 gram. Og så er der 25% det. Der er cirka sådan 700 kalorier. Så hvis man spiser sådan en, må man kun spise sådan en på en dag og så en lille bolle. Spise sådan en pose chips og så bare en enkelt lille bolle der. Jeg tror ikke, det er en dårlig dag, jeg spiser. Jeg kender ikke de poser, men de er faktisk rimelig sådan handy. De fylder ikke så meget. I forhold til sådan nogle store nogen her. Så er jeg åbenbart købt 5 poser chips. Nu den skal de tørre den af her. Jeg har så ikke købt lakrids og sådan noget, men det skal jeg hjemme. Det er noget chokolade til min gamle mor. Lad os bare få de poser, hvor hun får de der 3 gode poser taffel her. Min mor kan også godt lide sådan lidt chips. Så kan jeg spise de billige måske. Men det er ikke noget, jeg har købt nu. Jeg har købt 2 brune sovs, som stadig ligger i min rygsæk, tror jeg. Så det er super godt, de der kasser der, de skal så op på de her. Det er ikke mere nu, fordi jeg skal også lige uploade det her. Men det er så betalt med min shopkredit, som kun er ca. 600 kroner på. Og jeg skal også have for 260 kroner Tarzan-blade. Så jeg tror kun, der er 1.500 kroner tilbage eller sådan noget. Så 2 mere brune sovs med hjemme. Jeg skal lige have den der indkøbspose, der lige nede i her. Min taske er helt våd. Jeg skal også have et glas saft. Og der er masser af kød i fryseren. Tænk på, at jeg skal lige købe et eller andet, så lige købe noget mere brun sovs. Stiller vi så hernede her. Det var ikke der, de skulle stå, men de står der så der nu. Æblemos, tahin og lidt mere. Yes, jeg gider ikke mere nu. Jeg er 4 gange, jeg har været herude. Jeg har ikke spist noget mad i dag. Jeg skal lige opdukke det her. Jeg skal lige spise 2 skiver rugbrød med løbosnare. Jeg skal have stegt gulerød og løg og ris i aften her. Det er torsdag. Lørdag skal jeg spise de sidste 3 æg. Så det er fint nok. Nej, nu fik jeg de der, men jeg skal have sådan en rigtig transportvogn også,
sådan en lagerrullevogn også. Man kan få sådan en lagerrullevogn på sådan et metalstativ. De koster 2-3.000 kroner på sådan en gummihjul, hvor der kan stå 500 kilo på eller sådan noget.